Goddag og velkommen til onsdagsshowet, hvor alt er tilladt. Showet, som ingen vil tage. Showet, hvor alt kan ske. Velkommen her til Bitch. Og jeg har inviteret en mand i studiet, og goddag og velkommen til dig, Marianne Fischer-Bohl. Hej. Må jeg ikke lige få lov at sige hej til dem hjemme i stuerne? Og så skidt da. Hej mor, og hej far, og hej lillebror, og hej Buster. Jeg håber, jeg har det godt. Hej. Du er jo lige kommet hjem her i torsdags fra din utrolig muntre rejse gennem Fynsland, Canada. Og hvordan var det at vende hjem? Var det rart, eller? Jamen, jeg havde en utrolig god rejse. Det var så rart. Det er den bedste rejse, jeg nogensinde har været på. Og min familie, de stod klar. De var der i lufthavnen. Med flager. Miki, gå væk! Snak dog ordentligt til musen, mand. Snak ordentligt. Kom her, lille mus. Ja, kom her. Ja, kom op til far. Ja, kom her. Du kan sidde her ved mig. Det er jo rigtigt. Du er jo blevet formand for dyrenes beskyttelse i Canada. Og hvordan blev du det? Ja, men jeg synes jo, at de små dyr, de har det forfærdeligt. De har det simpelthen forfærdeligt i denne verden. Og jeg synes, jeg synes, det var min pligt. Du synes, det var din pligt at beskytte dyrene. Og du har jo taget nogle smukke dyr med hjem, som du har fundet på din utrolig dejlige rejse gennem Fynsland, Canada. Og kan du fortælle lidt om dem? Ja, det er min forlovende skildpadde. Er den ikke bare sød? Meget. Hvordan kan det være, at du har valgt at tage en forloren skildpadde? Ja, det er jo ikke et rigtigt dyr, jo. Hvad mener du med det? Den er jo forloren. Der skal jo være noget skildpadde i, før de kan kalde forloren skildpadde. Nej, det behøves der ikke. Den er jo forloren. Hvad gør du så, hvis du nu får lyst til kød en dag, og du kan jo ikke spise dyr, der har døde en unaturlig død, så vælger du vel dyr, der dør en naturlig død. Og kan du komme med nogle eksempler på, hvad en naturlig dyredød kunne være? Ja, det kunne være pest. Det kunne være, døde af sig selv. Meteorregn måske. Ja, altså hvad spiser du så nogensinde naturligt døde dyr? Så for eksempel blevet skudt? Ja, nogle gange der spiser jeg selv døde køer. Og er det noget, du har det godt med? Er det... Ja, de er jo ikke dræbte. De er jo døde af sig selv. Det er jo sandt nok. Du har også taget andet dyr med? Ja, det har jeg. Ja, det er for et dyr. Det er min forlovende mink. Din forlovende mink? Ja. Det er jo ikke et dyr. Nej, den er jo forloven. Ja. Det var alt for i dag. Vi siger tak her fra programmet, som ingen vil tage.